Hvad så alle sammen? Velkommen til Kraft til FIFA, og velkommen til endelig noget forhåbentligt ordentligt på min kanal. Vi skal altså spille lidt FIFA 16. Vi har godt nok spillet demoen, men ja, det fik jeg kun lavet en video med, så det kan vi ikke rigtig gå ud fra og se, at nu har jeg bare lavet en video med FIFA 16, så det gik nogen mening, det jeg sagde der, men ja, lad os komme i gang. Vi skal altså lave en pack-opening med 2.200 FIFA points, og vi kan se, hold Team of the Week her, det er faktisk rimelig stabilt. Der kommer et nyt, det er opsat det her om onsdagen, det vil sige, der kommer et nyt Team of the Week inden så længe faktisk, og det er lidt bedre end det her, så måske burde jeg vente til det, men det kan jeg ikke. Jeg har lige fået det, og nu skal jeg kraftedeme bare nogle packs, så yes, vi skal bare komme i gang. Mit hold, det er ufatteligt dårligt, som I kan se lige her. Det, ja, så lad os bare komme i gang. Jeg har altså desværre stadig ikke webcam på, og jeg har, tro mig, hvis virkelig I skulle vide, jeg har gjort alt, jeg har prøvet alt for at få webcam på, intet virkede. Intet virkede overhovedet, så faktum er, at jeg skal ud og have købt mig et webcam, hvor der følger software med til. Så det må man lige se på selvfølgelig, men lige nu er det uden facecam. Jeg ved godt, det ikke er så spændende at se, eller at i hvert fald facecam gør det mere spændende. Det ved jeg godt, og det er selvfølgelig også ked af, hvad det her. Åh, det er fedt, det nye her, mand. Åh, det skal jeg prøve det her egentlig. Åh, det er faktisk fedt. Nice, yay. Nice dumb. Nice work. Men ja, som I kan se her, så som jeg sagde, så har jeg altså ikke webcam på, og det skal nok komme. Og som sagt, jeg ved godt, det måske er ikke så spændende, men sådan er det. Vi sender bare det hele til klubben, og vi fortsætter. Der er kasset på forsiden. Så vi får, den nye animation ser rigtig mærkelig ud faktisk, men fuck it. Og det er jo selvfølgelig også på PS4, har jeg glemt at sige, der er mange, der bugget jer over. Oh my god, og så videre. Nu har jeg fået det. Tilfreds? Tak. Og vi får lort igen. Vi skipper den her gang. For ikke en skid. Prøv igen her med Alba på forsiden. Lad os håbe, vi får noget godt. Come on i. Selvfølgelig, jeg forventer ikke, at jeg bare får 10.000 informs ud for den her pack-opening selvfølgelig, men det kunne være meget fint at få en ordentlig start, lad os bare sige det sådan. Og få i det mindste nogle spillere, man kan bruge. Ja. Ja. Det. Skip. Suarez, nej, den joke er faktisk død. For sådan 3 år siden, men yes. Skrip. Oh, what the fuck? Det er, ja godt, det er ikke. Jeg tænkte lige, det var hans bror. Ham der var pæs i sidste år, tænkte lige, what? Okay, får en for Real Madrid, I guess. Real Madrid B, eller hvad? Nej, det er sgu Real Madrid. Men han er ikke særlig god, så nej. Well. Vi fortsætter. Kommer en Messi, giver os noget godt. Så det er sådan. Det er sådan 5. gang nu, at jeg har set, hvor pakken bare sådan er blevet åbent helt. Og alle 5 gange har jeg faktisk ikke fået en rare i pakken, så lad os lade med det. Skip. Okay, Mixes. Det er okay faktisk, fordi her er sådan en, man godt kan bruge på et starterhold, der faktisk er rigtig god, så ja. Okay, we'll take it, I guess. Kun 700 points tilbage desværre. Ikke særlig meget at give af endnu. Vi lader være med at skip den her gang. Og igen får vi en det er faktisk, ja. Svær kun den her pack og 2 flere endnu, så lad os håbe vi kan. Okay. Nu lader vi være, nej, nu skipper vi. Nu skipper vi. Prøv at se her. Tjek det her. Tjek det her. Undskyld, men se, når jeg ikke skipper, så får jeg en rare. Ikke at det gør det bedre, fordi han er faktisk rigtig dårlig ham her, men det er lidt sjovt alligevel. Faktisk mærkeligt. Men fuck it. Og vi har 2 pakker tilbage. Igen skipper vi. Igen får vi en rare, og det er faktisk en god en. Bender. Welcome to the club. Vi får også, jeg tror det stod Kraus.
Nej, det gør det ikke. Fuck it. Og sidste pack får vi da. Får vi lort. Okay. Men ja, det var vel det. Det var spændende lige at få åbnet nogle pakker her. Og ja, yes, selvom vi ikke fik noget fuldstændig vanvittigt, så er det jo bare det, at vi det mindste kan få nogle spillere. Lad os sige det på den måde. Så vi har det mindste noget nu. Noget vi kan sælge lidt og så videre. Og så kan vi i hvert fald få nogle coins, så vi kan få lavet nogle ordentligt fede serier og så videre. Så yes, glæder jer alle sammen. Det bliver i hvert fald rigtig godt, det kan jeg love jer for. Yes, jeg tror jeg vil gå i gang med at lave noget foot draft nu i hvert fald. Så må vi lige se hvad det kan blive til os. Det skulle være meget sjovt, har jeg hørt. Så yes, Anna, jeg kan sige, at tusind tak for lige så meget sammen. Husk at like videoen, hvis du nyder den. Subscribe, hvis du vil se mere. Og vi ses. Oh!